Jeg har den her meget klare oplevelse af at gå fra at være øh, egentlig hardcore, meget bevidst ateist, til, øh, til at møde Gud. Øh, til at han rent faktisk øh, begyndte at tale til mig. Han begyndte at øh, øh, prægte til mit hjerte på sådan en måde, jeg slet ikke kunne komme væk fra. Sådan den, den måske mest, det er ikke særlig håndgribeligt, men, men måske alligevel den mest håndgribelige måde, jeg kan beskrive det på, det var især, da jeg, da jeg begyndte at læse i Bibelen. Jeg, jeg læste i den for at og pille den fra hinanden for de her kristne venner, som jeg, var begyndt at, som jeg havde fået og begyndt at diskutere rigtig meget med, for at have noget skyt imod dem, der begyndte jeg at læse om Jesu liv i Bibelen. Og der havde jeg den der oplevelse, som jeg senere har mødt beskrevet hos Martin Luther, af at Bibelen, han siger, at Bibelen har hænder og fødder. Den løber efter mig, den griber fat i mig, jeg kan ikke slippe væk fra den. Og igen, den oplevelse sad jeg så stærkt med lige der, at det her, det er... Det er, det, det, er på en eller anden måde det mest gribende, jeg nogensinde har læst. Det er det, det er det, vildeste, jeg nogensinde har læst. Og det er det jo ikke, hvis man bare sådan går til det og læser lidt om, hvad Jesus siger og hvad han går og gør og så videre. Men den der oplevelse, den sad jeg altså så stærkt med. Og øh, den måde, jeg selv tolker det på i dag, det er egentlig, at som Martin Luther tolker det, det er, at, at det er heligånden, eller det var heligånden, som, som åbenbarede Jesu ord øh, for mig, på en eller anden måde vise mig, der er et eller andet helt særligt ved det her, som du skal følge efter. Det gjorde ikke, at jeg kom til at tro på Gud egentlig, det der. Men det pirrede øh, min nysgerrighed nok til, at jeg bad Gud, hvis du virkelig er der, så vis dig for mig. Jeg oplever simpelthen at Gud være til stede i, øh, i mit værelse, en morgen jeg vågner. Øh, jeg, jeg, jeg har ikke sprog for, at det er Gud på det her tidspunkt, og jeg, jeg tænker bare, at der er et eller andet her. Øh, og jeg, det er så virkelig for mig, at jeg åbner alle skabe. Jeg kigger under sengen, fordi jeg, der er nogen i mit lokal, altså i mit værelse. Og, og til sidst må jeg så bare erkende, at det, det er der ikke. Og så tænke, okay, måske har det noget med Gud at gøre, hvad ved jeg. Og så går jeg ellers, står op og så videre og gør, hvad man nu gør. Spiser morgenmad og alt det her. Og i løbet af dagen her, i løbet af de næste dage, så er den her oplevelse af, at han er der bare så ekstremt stærk omkring mig. Og meget lang historie, meget kort, så ender jeg på et tidspunkt med at, at bede til Gud, at jeg siger Gud, hvad er det lige der sker? Du kan jo ikke være til, fordi sådan og sådan, sådan og sådan, der er så meget ondskab i verden, og, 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 og uforskyldt lidelse. Evolutionsteorien har vist, at vi stammer fra aberne, og det ene og det andet. Og alle de her ting, jeg, jeg siger til Gud, og, og da jeg så siger den ene ting, så oplever jeg, at han svarer tilbage, jo det kan jeg godt, fordi sådan og sådan og sådan jeg <laughs> ikke lige forventet, vel? Øh, nå, men du kan ikke være til, fordi sådan og sådan. Jo, det kan jeg godt, fordi sådan og sådan. Og øh, da jeg ikke har mere at sige, så så kigger jeg op på ham, øh, eller op i loftet i virkeligheden, og, tænke, og har oplevelsen af at kigge lige op på Gud. Øh, og, øh, og der ringer det her bare så enormt stærkt inde i mig. Det her er mening med livet. Det at være lige her, det er mening med livet. Ja, Hvad er det så ikke? Jamen, det er den der relation. Det er det der venskab med Gud. Den der dybe, dybe følelse eller oplevelse af at fuldstændig smelte sammen med Ham. Det er det, jeg er skabt til. Den kærlighed og den fuldstændig totale accept, jeg oplevede lige der. Det er det, jeg er skabt til. Det er den her relation, jeg er skabt til at være i. Og der skete der et eller andet inde i mig. Den der grundlæggende oplevelse af at have sådan en eksistentiel tomhed. Den blev fyldt op med eksistentiel fred. Så, så det er nok det første og største, som kristendommen giver mig, det er kristen giver mig. Det er den der relation med ham. Den der, øh, øh, den der oplevelse af at høre sammen med Gud. Det, der, det er det ubeskriveligt.